Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man installerer sådan en sådan en lille USB-ting her, som jeg har købt min i Kina på en hjemmeside, der hedder AliExpress. Så yes, jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Jeg har snydt lidt, fordi at jeg vil lige have det hele til at se godt ud, inden at jeg vil til at filme her, fordi at, ja, så har jeg taget et kopbord her. Det her, det er op mod tanken den vej. Det er på en hot 50, det her. Og så har jeg boret et hul her med kopbord. Jeg kan lige måle. 2 sekunder. Så prøv at se, om jeg kan gøre det med en hånd. Sådan der. Så har jeg boret et hul, der er 3 cm. Og så er det cirka midten af hullet, det er cirka 7,5 cm fra kanten heroppe, hvis vi lige vil have at vide det. Og så hen til fra den her, fra den kant her, der er cirka 7 også. Så hvis I selv vil gøre det. Så har jeg sgu snydt lidt mere, fordi, ja. Yeah. og så har jeg sat... Jeg har allerede gjort klar. Der kom sådan en plus og minus med, som I kan se her. Og der sidder en sikring. Se, lige her. Lige der. Så. Yes. Så har jeg så sat en længere ledning på, plussen her. Som I kan se. Lige der. Og så har jeg sat min stelforbindelse. Se her. Min stelforbindelse har jeg sat på lige her. Der har jeg fundet ud af, at der var okay stel. Så yes. Så har jeg så lige se, om jeg kan få det ned her. Sådan der. Nu kører jeg ud til en igen. Så har jeg taget forskærmen af. Og så har jeg fundet ud af, at når tændingen er på, så er det den orange, som kommer strøm ud af. Så jeg vil tage og splice ind i ledningsnettet her, hvor jeg så sætter mit kabel på, som jeg har trukket ned over fra USB-dæmsen der. Så yes, jeg tænker bare, at vi skal tage og så lige strips resten af de her ledninger på herovre. Så det vil jeg faktisk bare gøre nu. Fordi jeg har gjort det her, det er fordi, hvis man nu engang skal sidde i kassen af igen, så vil jeg jo også gerne, så løfter man lige lidt op, så kan man disconnecte den, og så kan man bare tage pille sidekassen op. Jeg vil lige hurtigt strips der fast, og så vender jeg tilbage, når jeg er færdig med det. Så nu kan I se, at ledningen kommer op her. Så vil jeg faktisk bare gerne have kommet ind til det her. Skal lige disconnect den her. Sådan der. Og farverne, det er de samme her på, så det er meget nice. Prøv at man kan klippe det her væk. Under smadret ledningerne. Dem her ved jeg sgu ikke lige, hvad til. Men ja, det er der sikkert nogen af, der gør. Så må I meget gerne lige skrive ned i kommentaren. Så er det faktisk bare den orange her, mener jeg vist. Den fandme da håb. Som burde. Som skal bare klippes over. Så skal den løse sammen igen med den sort her. Så yes. Så skal det bare afisoleres. Det var lige lidt vinder. Sådan der. Og herovre på. Lidt hård. Sådan der. Skal vi se her. Jeg kan klippe den her. Her er jo isoleret. Så skal man bare
prøver på at få den samlet sådan nogenlunde og stikke dem ind i hinanden her. Det virker i hvert fald bedst, synes jeg. Hov, men inden her, der skal vi lige have noget krympeflex på, så det finder jeg lige hurtigt. Sådan der, nu har jeg fået dem sat sammen, og der er krympeflex på her. Jeg tænker, det er nok. Så, yes. Så vil jeg bare lige fjøre på mit lodkolb her, så lod dem sammen her. Jeg har sådan en gaslodkolb her. Den er god, men altså, kunne godt være bedre. Jeg tror lige gerne, jeg vil lægge noget ned under her. Så tog skal jeg finde lidt håndklæde. Jeg får lagt håndklæde på her. Sådan at, hvis der nu skulle dryppe noget ned. Godt tip, når jeg skal lodde. Vent til jeres lodde, koldt bliver varm. Og så giv den noget lodtempo her. Smelter. Så skal jeg lande lidt. Der. Sådan. Så er det bare at prøve med krømpeflex her. Fuck. Det er sgu lige lidt for varmt. Jeg trækker lige lidt der. Okay, fanden nu. Oh, for helvede. Nu skal jeg prøve at se, om jeg trækker derover. Ja. Nu vent til, at jeres lodning er kølt ned, til I kommer krympeflex på. Nu har jeg her sådan et hul her, hvor alt det varme luft kommer ud. Så det bruger jeg bare til at krympe det med. I kan bruge en varmepistol eller en lighter, eller hvad fanden I lige synes. Lige pusle på det indtil. Og så smide det andet stykke over her. Så, for helvede. Og så bare krømpe det igen. Så på, at det ikke bliver for varmt. Man kan godt smelte. Så. Skal vi lige lade det køle lidt ned. Imens der går jeg lige ned og finder noget elektrikertape, så vi kan smadre det her sammen igen. Så tænker jeg, det er good to go, faktisk. Så fandt jeg noget elektrikertape her. Noget sort noget. Bare. Lige at pille det af her. Og så lige åbne op for det her. Prøv at blødningerne ind igen. Så. Kom så. Så gør jeg bare, at den kører bare ud her. Det er helt fint. Så kører det stramt på. Så. Jeg tager bare lige kniv. Skal det af. Sæt det nu godt på her, sådan her, så det ikke flosser op igen. Så klæder det på det. Det blev godt det her. Skal vi se, det har virket. Så det bliver stikket i igen. Så. Så vil jeg se om. Har jeg mine nøgler med? Der kommer stadigvæk strøm på, så det er jo en god ting. Så skal vi bare se, om jeg har gjort det okay hernede. Så tager jeg bare skruer den her af.
så vil jeg gerne have den til at sidde med den her, sådan at den går ned sådan der. Sætte den indenfra, og så bum. Så får den siddet lige her. Så skruer den her på igen. Så heldigvis. Så tager vi bare de her ledninger her. Det er måske lidt svært at se overfor jer. Så det er her. Slukker lige på den her sådan der. Så er der minus herovre. Skub den helt på. Og så plus herovre. Der er ikke lys i den endnu, så det er fedt nu. Det ser ud som en. Den tænder i hvert fald. Og så når jeg tænder på tændingen her, så burde de meget gerne kunne se lys komme op lige midten af den, stort set. Det er fucking hjælpende. Det er jo fucking nice. Så kan man bare sige, bum. Ja, det var faktisk bare den her tutorial for det her. Og så lige også, hvis jeg gerne vil gøre det nemmere for jer selv, så til sædedag. Fordi der er ikke, altså, der er der kun for at fylde, når jeg gør det her. Så, yes. Det var faktisk bare for den her video. Så I må have det godt, til vi ses igen. Like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så, ja, ses vi bare med næste video. Hej hej.